Hej og velkommen til Fucked Up Factor. Fucked up! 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 Fucked. Fuck! Hvad laver du? Fuck! Fucked up! Fucked up! Vi har vores første artist nu. Fucked up! Susan Dansetrold. Fucked up! Hej Susan Dansetrold. Hvad vil du så optræde med i dag? Det er Susan Dansetrold. Hvad er så dit navn? Dansetrold. Susan. Ja. Hvad vil du lave for os i dag? Jeg vil invitere dyrelyde. Ved du hvad jeg synes det er? Hvad? Fucked up! Fucked up. Fucked up! Det er Susan Dansetrold. Fucked up! Dansetrold. Dansetrold. Rap siger en mis. Woof siger en ko. Mus siger en hund. Esse siger ingenting, for det er ikke et dyr. Hej og velkommen. Fucked up! Fucked up! Hej og velkommen tilbage til Fucked Up. Henter lige en kat. Fucked up. Jeg har tabt mine briller. Jeg har hentet en mis. Vi får besøg af den næste artist. Tag lige misen. Det næste artist. Racerkører. Men Fucked up! fucked up. Hej, hvad er dit navn? Kører. Hvad optræder du med? Racerbilen. Kører. Fucked up. Fucked up. Fucked up. Det var fantastisk. Sonny er ude og interviewe vores næste deltager. Kattevæseren. Fucked up. Hvad hedder du? Jeg er kattevæseren. Hvad vil du Det optræde kilder med? dem lige ind af sin navn. Kattevæseren. Hvad vil du optræde med? Jeg vil optage med en Mozart-symfoni med musikalle. Og jeg henter lige min medhjælper. Kom så her, medhjælper. Jeg er altså lige her, så du behøver ikke råbe af mig. Har du katten? Ja, Det er en kat. det er en dejlig kat. Det er en stor misser. Rigtig stor miser. Rigtig stor misser. Vil du nu synge sang? Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Velkommen tilbage til Fucked Up video. Dufter godt. Dufter dejligt kattepis. Og kattepas. De er utrolige på vej. De er utrolige kattenisser. Jeg er på vej til dig, min søde lille kattesteg. Jeg finder en kat. Vores næste specialist er Faxe Karsten, der skal opstille Faxe Kondi-dåser. Det er ikke meget højt. Jeg fandt en kat! Okay. Fuck. Men du er katten. Please sige, du er katten. Det er Faxe Karsten. Jeg vil opstille et højt tårn af Faxe Kondi-dåser. Jeg begynder nu.
Det er rigtig spændende arbejde. Stable for kondos, kan jeg godt fortælle. Ellers stable for... Jeg har fundet en Hvad er det, du laver med den kat? Jeg har fundet en kat. Hvad laver du med den kat? Jeg er stable for kondos. Det er min kat. Lad være med at forstyrre mig. Det er min Lad kat. være med at forstyrre Det er mig. min kat. Lad os lade være med at forstyrre mig. Min kat. Det er mig, der stable for kondos. Og mine høretelefoner. Jeg er stable for kondos. Det er lige nu. Og jeg gider ikke gøre det igen bagefter. Det er lige nu, jeg stable for kondos. Det kan jeg godt fortælle dig. Det kan jeg sige, jeg har høretelefoner på. Jeg kan fortælle dig. Det Hallo, er det er for sagt nu. Den er skæv. Det er en dårlig faktisk kun. Hallo, nu starter jeg forfra. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Nu tager du din skinne. Ved du hvad? Du gider slet ikke den for en kondos med. Åh, en kat! Åh, for helvede. Lær det. Ja. Hvor blev katten af? Det var alt for fucked up. Fakta. Au. Jeg gør ligesom min mis. Min skulder. Farvel. Alle sammen. Miau! Ram siger en mis. Mus siger en kat. Æsler de siger ingenting, fordi jeg er et dyr. Søren er en luder. Min hund hedder Jump. Ram siger en mis. Mus siger en hund. Hunden siger woof. Nej, det er helt forkert. Åh, min hånd kom med. Min hånd. Bekvemmelse tøj. Ja. Jeg havde ikke sagt det. Synes du ikke det? Jo. Hvorfor starter så videoen? Okay, sjov. Hvad? Okay. Skål. Okay. Det var katpis. Ja, rigtig meget. Så er der på. Det lugter katepis.